Jeg skal bruge Twig! Twig, du er her! Twig! Hjælp mig! Dæk mig! Hvad fanden er de for noget? De ligger jo mere på tagene, end de står i krigen, altså. Prøv nu at møgne din klovn. Ja, det krammer fandme. Nej, jeg rammer! Nej! Snå, kom ind og redde mig. Jamen, jeg kan du godt se, at jeg kan godt nakke ham sniperen over på den anden side af bjergkæden. Jeg skyder og skyder og skyder, og det bliver ved med at komme sniper over det hele. Der står en! Der står! Der er din friend! Der står! Ja, jeg sidder fast i klæde! Hey, hvor så kommer du med? Hvad er det for noget? Jeg har lige noget back attack her. Nu har vi Bobo og Reps med os. Godt, Reaper! Nej, det er! Jeg er skuffet. Jeg er dybt skuffet, Bobo! Hvor er den backup henne til 3 omkring midten? Jeg har aldrig prøvet at hoppe så mange gange mod en sniper før, så hører det Reaper. Nej! Den sniper derovre, skyd ham nu, folk! Jamen så let's go for helvede, go. Den sniper derovre, den er MG! Det er lige meget, vi har dem. Nej, sniper! Jeg angriber fronten! Gør så! Ja! Nej! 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 Igen! Nej! Det var Stevens mother falder ned og siger, at han tager sin kæft. Ja, nej, Steven! Jeg er oppe på tagene, render rundt og skygger over himlen, som det ledesvin jeg er. Nej, Ebbe, det virker ikke. Der er kun én ting, der virker i det her spil. Hvad er det? Hvad er det? MG. Bazooka! Prøv at se, det står en sniper! Og jeg var bag den der fandme bare fik. Det var der ikke. Jeg har ikke flere af de der. Bang.